Godt, vi kan sige, tiltrængt renovering af vores smukke strandpromenade. Det siges jo, at det skal være skidt, før det bliver godt, og så må vi jo erkende, at sådan er det jo nok her. Og vi må jo nok acceptere, at vi får et års tid med lidt byggerod som sådan. Men for at vi kan forklare den indtil, der vil blive muligheder for at bade fra stranden her til sommer. Det har mine venner sørget for, det finder man en løsning over, så det er afspærret her til sommer. Så det kan I være helt roligt. Vi har jo arbejdet på det i et stykke tid, og vi må vel også nok sige, at promenaden har jo ikke helt levet op til vores forventninger i de her fantastiske omgivelser de senere år. Og jeg tror også mange af jer er enige i, at strandpromenaden, det er en af vores helt store attraktioner. Det er et visitkort i Sønderborg, som vi er utrolig glade for. Og det er jeg glad for, at vi får opdateret det der visitkort. Og så kan vi også sige, at vi har haft en diskussion om asfalt kontra klinker. Den diskussion kan vi godt droppe, for det bliver klinker. Og jeg kan også fortælle jer, at dem der ikke kan styre, hvordan de ser ud, de går en tur op i Apotekerhaven. Det er ikke de klinker, der ligger deroppe, der kommer hernede, men nogle tilsvarende. Og det skulle blive ovenikøbet mægtig fint der. Og vi kan også sige, at selve molen bliver hævet 20 cm af hensyn til den stigende vandstand. Og i stedet for det der beton, der forvitrer, så bliver der granit på toppen, så vi kommer ud over den del af det. Altså Jylland er jo kendetegnet på østkysten af en perlerække af købsteder. Men jeg tror faktisk, der er rigtig, rigtig mange af de andre byer, der misunder os alt det vand, vi har. Og så forskellen på at have en Alsund, der går igennem det hele, eller en fjord, der ender midt inde i byen, og så har man sådan en spids derinde. Det tror jeg, de gerne vil have, ligesom os her. Og vi kan jo også konstatere, at på den her måde her, der har vi, ud over vores fantastiske strandpromenade Vole, så har vi også en bynær superstrand, som vi jo også får mulighed for at udbygge en lille smule, eller en større smule. Det afhænger af mange ting. Men jeg er godt klar over, at der er nogen, der kan have lidt tanker om, giver det nogle gener, og det må det naturligvis ikke gøre. Men når man sådan tænker på området her med boliger, idrætshøjskole, slot, en aktiv klub for vinterbaner, bader, to broer, Alsion og et hotel og snart mere på den anden side, jamen så er situationen her, at vi får en super flot strandpromenade, der absolut kan konkurrere med det, der kommer på den anden side af broen. Strandpromenaden, den bliver næsten en kilometer lang, og jeg kan også godt afsløre, at vi alle er sådan lidt i grøften, som en stat, de sidder lidt hårdt på pengepumpen. Fordi det der på den anden side, der kigger det her, det er slottet. Og vi har jo også sagt til slottet, I kunne jo egentlig også godt lige gå ind og kigge lidt på den side af salen, og det tror og håber jeg da på,
at de gør. Men når vi om et års tid kan gå forbi her og nyde den dejlige strandpromenade, jamen så vil vi kunne se, når vi kigger ud over Sønderborg Bugt, så vil vi både kunne se svaner, og vi kunne se sejlbåde og skibe, broer af land og Tyskland i fjerne, og jeg tror, oplevelsen den vil blive endnu større, end det vi har kendt indtil nu. Vi kommer selvfølgelig også på den anden side af Viking Badeklubben derhen. Jeg har også synes i mange år, at den trængte til at få et pift, og det får den så altså nu. Det kommer til at være et hele, og derhen der vil man jo kunne nyde de skulpturer, der er hen langs med den del af det. Lidt omkring det historiske. Strandpromenaden, den blev etableret helt tilbage til i 1848. Det var soldater under treårskrigen, og de skulle have tiden til at gå, hvor de ikke skulle til fronten. Ja, så kunne de lige så godt lave noget fornuftigt, og så anlagde de en sti her langs. Men det var så kun en sti, og det var så først noget senere, at stien den blev sikret med en mole, så folk de kunne gå med tørre træsko dengang. Vi var egentlig ikke helt opmærksom på, at der var sket noget siden dengang. Men da vi foretog nogle prøver for et års tid siden nedenunder, så fandt man ud af, at der var så med noget beton. Og så var der en eller anden klog mand, der sagde, jamen havde de beton i 1848? Ja, det havde de altså ikke. Og så fandt vi ud af, ved at kigge de gamle aviser igennem, at det hele under en storm i 1943 var skvattet sammen. Så altså molen, den er blevet sat i stand i 1943, og siden da har den haft den nuværende form. Men vi kan egentlig godt sige, at det er faktisk første gang i Strandpromenadens 168-årige liv, at den får den helt store tur, og den får et udseende, som vi synes er dens placering værdig. Og det tror jeg, vi alle sammen kommer til at glæde os til. Så jeg kan egentlig kun sige, at vi må se at komme i gang. Jeg trykker tommelfingrene for, at vi får godt vejr. Får vi godt vejr, så ved man jo aldrig, om vi bliver færdige lidt før. Men nyd det nu alligevel, når I går på strandpromenaden, for der er massevis af muligheder for stadigvæk at gå, og jeg håber, at cyklisterne de vil tage hensyn til det. Nogle cyklister, i hvert fald her i søndags, har jeg glemt, at der var cykling forbudt på nogle af stierne, men det må I så, når I går på stien, sige til cyklisterne, at så må de trække hen omkring den der. Men jeg håber for os alle sammen, at det bliver en renovering, hvor arbejdet det vil gå godt. Jeg er helt sikker på, at vi har fået det helt rigtige firma til at gøre det for os, og at det også må gå ledningsløst. Og dermed så skal vi bare have fundet ud af, for jeg kan se, at der er ikke nogen spade. Jeg skulle egentlig jo gøre et eller andet med en spade, men den maskine der, den må jeg da ikke komme op i. Må jeg godt det? Det må du gerne, ja. Jeg får ikke en bøde af arbejdstilsynet. Nej, dem har vi bedt om at holde sig væk i dag. Okay, jamen lad os se. Vi møder kl. 7. Du må hellere. Ja, kom da hurtigt. For dem, der er interesseret i det, så er der en granitprøve. Der kan I se nede på, at det er sand. Sådan kommer et granithammer til at se ud.
Dette er en prøve, sådan kommer granithammeren til at se ud på promenaden. Granithammeren er den øverste top på kanten af promenaden, som I ser her. Der vil også blive anlagt en ny strand ved siden af denne her gamle strand.